for my people in the front, in the nosebleed section. This is for the headsets, loving the mix. My people in the front, oh, carbon and spare. Batters in the box, suffer the pitch. Hilltop hoods, oh, up in this bitch. And we're the punk leaders, punks, you can't beat us. We bump and pump meters, we drunk, you chumps need us. So jump with us, down the front, if it's your flavor. Your flavor, come get drunk with us. This life turned out nothing like I had. By now I should have had some land, some money in my hand, round about 50 grand, but I got nothing, nothing. I run rhymes on the bus, I keep suffering, suffering. Fuck the lines of the dust, you keep sniffing. Lasse arbejder på gården i 2 måneder. Han prøver at uddanne sig som gardner. Jeg tror ikke, det lykkes for ham. Han vil godt åbne sin egen gård, når han bliver stor, og tjene masser af penge på det. Det her er tyrekalve, de føder mig op og slagter dem. Det her er vores telte. Her boede vi. Her i køkkenet, der spiste vi frokost og puttede krydderier i dåser. Det her er økotoilettet. Bagerstøl var til lort og papir, og forstøl var til tis. Her laver sin egen øl. Vi stod i gardneriet i 4 timer og lavede potter. Det her, det er gården. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået min medicin. Jeg er så glad i dag. Hej, Michael. Jo. Jeg vil bare gerne spørge dig om nogle få ting. Ja, hvor lang tid har du arbejdet her på gården? Over en 4 måneder siden. Og hvad vil du gerne opnå her, hvor jeg arbejder på gården? Jamen, jeg er gardnerelev, så jeg vil gerne blive den bedste gardner, der findes i Danmark. Og jamen, synes du, det er sjovt at arbejde på gården? Det er rigtig sjovt, og det er rigtig hårdt. Man skal ville det, og man skal virkelig brænde for at få det her sted til at fungere. Hvorfor valgte du den her gård, Michael? Det tror jeg, at næsten alle, som der, der gerne vil være gardner og have med økologi at gøre, vil at det her sted være noget af det aller ypperste og det aller fineste, du kan komme i nærheden af. Okay, hvor gammel er du, Michael? Jeg er 33. Christian, hvad er du så i gang med nu? Jeg er i gang med at sætte plads. Der er dåser med krydderier i. Det er virkelig træs. Han har sådan en her som han, hvor vi kan få rive noget og sætte det her løb på. Og så tager vi sådan en plastikforkæring. Vi kan se plastikforkæring. Og så tager vi så på et meget vigtigt, at den ikke ender på gløden. Og så sætter man så sådan, så det ikke lige rører enderne. Okay? Og så sætter man den bare på. Og det kan godt gå lidt galt. Det er meget galt. Ja. Mm. Som det lige gik for mig. Og det kan jeg godt sætte til. Det er jo, mangler. Det er, vi har lavet. Vi samlede masser af papkasser og lavede kæmpe bål. Vi samlede æbler i 4 timer, som skulle laves til æblemost bagefter. Og Lasse samlede nogle gode æbler, som skulle sælges til høstmarkedet. Ha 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 ha
Nej, gør jeg ikke. Så det... Vamos a la playa, a mí me gusta.